Vi starter med Kenneth. Har du en 5? Har du faktisk en rigtig god marcipan, den her, det var? Ja, jeg har en 5, så jeg får den her. Nej, jeg skal have en 2. Homie. Har du ikke så klog? Den har ikke 2'erne. Har du mønter? Har du mønter, homie? Ja. Har du 1 euro, jeg må låne af dig? Selv. Det er fordi, så kan I ikke 2 euro, så kan I give mig en 5 sæde. Så mister jeg jo en euro. Nej, så skylder jeg dig. Dækker I over mig, eller hvad? Ja. Skylder jeg dig en euro. Nå, ja. Hvorfor? Ja. Det var fordi, jeg helst have dem i sæde, jeg har ikke så meget plads til penge. Faktisk, så skal Jeg du har bare lige lagt den ud, have... fordi Faktisk, så skal du bare have... penge. Jeg har 20 cent her, homie. Så faktisk, så skal du bare have 80 cent. Har du det? Nej, nej. Jeg tror ikke, han gider have 20 cent. Hey, don't do that, please. Jeg har 1 euro og 20 cent. Ja. Sådan lige pt. Måske du ikke bare skulle lægge din mobil der, Niklas. Filmer du stadigvæk? Jeg kan fandme godt nå at nakke ham det svin, der kommer, hvis det kan. Ja, jeg kan nok sparke lidt. Så hvis der kommer en hånd der, så brækker jeg ens arm. Ja, så kommer Thomas Vass, så... Hej. Sådan, Peter. Tror jeg rammer. Bare nu, eller hvad? Lægger ham lige i munden ned på... Hvornår går på så i jorden? Filmer du, Niklas? Ja, det ved jeg ikke. De har lige solgt stoffer til hinanden der. Fred, han har lige købt noget coke. Godt dealer. Ja, det var det. Jeg tænker mig at vise den til min mor. Nå, okay. Så prøver han lige... Kender du kun dig, der mangler at give dem penge? Hun venter på dig i Tivoli kl. 6:30. Prøv at tjekke min hat. Prøv at se hans net. Niklas, den er grim! Har du set de handsker, jeg lånte homie? Ja, de er nice. Men hold kæft, hvor vi keder os. Hvorfor? Du holder den bare. Må jeg godt trykke stop nu? Så er det